David, første testkamp i år, det ender med en 2-1 sejr og en masse spiltid til næsten hele truppen. Det er vel altid dejligt at starte med en sejr. Det er en god præstation, så det var godt. Første halvleg var, synes vi, var skarp, startede rigtig godt, masser af energi og var farlig og skaber chancer. Synes jeg, vi takler rigtig godt. Og anden halvleg der har vi et ungt hold på banen, som imponerer voldsomt, så det var en fornøjelse at se. Ja, for hvad er det, vi stiller med unge hold i anden halvleg? Hvad er det, de gør godt? Ja, de har en god leder, Helenius, spiller med dem og guider dem godt inden for banen, og de er fulgt med i, hvad det er, vi gør. Og jeg synes, vi ligner, vi kan se en fin tråd i det, der sker første halvleg, der sker i anden halvleg. Det er vigtigt, selvom så mange udskiftninger til anden halvleg. Og hvad tager vi så med videre fra den første kamp til? Nu har vi to i næste uge. Nå, men det er hårdt lige nu. Det er hårdt slid for spillerne, og det er, nu var der en god præcision i dag, så skal man ud og levere igen på tirsdag. Det er bare fuld fart. Jeg synes, at Viborg er et godt hold. En utrolig dygtig unge træner, som er spændende. Så det var fint af os. Men vi skal også være klar til, at det kommer til at kræve mere tempo og mere dygtighed i kampen, der kommer.